Nej. Hvad er det, hvilken kaliber er det her? 8 kaliber 8. Okay. Skål! 3, 2, 1. Nej, vi spiser ikke det hele. Reglerne er, ja. Den, der tømmer glasset. Kan du røde hovedet? Ja, det er ikke Hvad siger du, dommer Karl? Og den, der drikker sig. Og husk at vise tungen, når I er færdige. Og ja, det ser godt ud. Hvordan er det, Simon? Det er meget stærkt. Hey, Simon, tilbage. Jeg siger det skud på disken. Jeg siger spiller du ud. Hvad er din indtryk? Mit indtryk er det. Det er bare. Jeg filmer jo, jeg siger, så jeg skal tage ham. Ja, vi går tilbage efter breaken. Jeg er ikke ret noget nu. Gå ned på toilet. Hvor er det godt, Simon? Jeg siger, du havde og rækker ud på min tallerken. Nej, I brænder. Vi går tilbage efter breaken. Så fik jeg og lige brækket sig på min tallerken. Det er så godt. Jeg har tabt. Han spiser. Jeg har snart tabt. Drik nu bare lidt. Jeg kan ikke gerne drikke lidt. Jeg kan ikke drikke det hele. Nej, jeg skal ikke med. Okay, hvad er det? Så er det ikke minimænd. Okay, det var over, det var over. Lille drum. Hvor Brækkede du dig på min tallerken? det er fordi, det er fucking stærkt. Du må bare drikke lidt, det må du gerne. Jeg skal ikke godt. Nej, Du ingen må skid. bare ikke drikke det hele. Du kan bare drikke det. Jeg er gået op med dig nu. Jamen, han spiller den jo ikke ud. Er jeg så disket? Ja. Jeg er disket. Simon, du er den, der er klar for bedst, du har alligevel vundet. Du vundet jo. Du har tømt. Nej, det bliver værre. Bare gør det. Er der ikke nogen, der kan have lidt til dig? Åh, du sejr, Simon. Jeg har lige prøvet at så vildt. Du kan se videoen bagefter. Man kan se, hvordan din ansigtsudtryk var. Simon, må jeg se det? Simon, bare snart. Få snart. Så snart. Jeg stopper nu. Så snart. Simon. Jeg stopper nu. Jeg slukker. Nej. Tak for nu, nu stopper jeg. Jeg siger mig, jeg stopper.